Sådan der. Er du klar? Ja. Goddag. Jeg vil gerne præsentere Chopin the Amazing. Han er pissegod, men vær lige lidt søg ved, fordi han er sgu mærkelig. Tada! Hej, jeg er Chopin the Amazing. Jeg ser, at du har kendt mig i lang tid. Jeg er meget populær på Sydfyn. Jeg har den her joke om en isbjørn, der godt kunne bar. Der siger bare til mig, hey, det er faktisk meget sjovt. Vi har en drink opkaldt til dig. Så siger isbjørn, hedder den Lars? Wow. Ja, så tror jeg, hvis det var nok for i dag, hva'? Vi er ikke færdige! Nej! Er I træt af dårlig comedy? Så kom til Comedy Night den 9. oktober.